kalder den. Helt fantastisk. Straks tager hun ud af mullebadet. Bille fjols. Der er også lige kommet vand ind. Som. Når det er lavvandet der, så er der jo fandme 50-100 meter derud. Men hun tror, hun skal bade derhen, for der løber elven ned. Der er jo ferskvand. Og nu kan hun jo ikke forstå, at det ikke kan drikkes det her. Der er jo noget roligt, ikke? Så går vi derhen. Kom. Jamen, det har været en, det har været en fuldstændig fantastisk nat. Med mest eventyrlige lys her hen over bjergen. Men nu er det ligesom om, at vejrudsigten den ser ud til, at det begynder at vinde. Men nu har vi jo faktisk også kørt rundt i 3 uger herovre. Jeg mødte lige en dansker i aftes, der kommer hen. Han kører rundt i en tysk bil. Han har været heroppe i 3 måneder i det nordlige. Han har faktisk også haft mere eller mindre godt vejr hele tiden, som han sagde. Så når det vendte en gang, så gik han mod Portugal igen. Ja, man skal sgu have en bil på tysk plader. Eller spansk. I hvert fald ikke dansk, det er ikke sgu for dyrt. Men jeg kan godt se, vi trækker sammen nu. Det er ikke så klart, som det har i os. Men der er lun. Der er lun stadigvæk. Nu må vi se, hvad vi gør. Indtil videre, så har vi i hvert fald i Tromsø. Så er spørgsmålet, altså, om vi skal køre ud og tage færgen til Lofoten, eller hvad jeg mener, den er lidt underlig. Så vi får se. Og her løber elven så ud. Så. Det er jo ferskvand. Er du oppe at se efter din lille skidt? Men der er lidt strøm på. Jeg tror, hun er for langt ud, så tager strømmen. Så jeg hen vildt langt lige ud i ishavet. Det ville jo ikke være godt. Jeg vil jo ikke sige, at jeg får lyst til at tage sådan nogle, tage væk igen fra sådan nogle steder her. Ja. Jeg tror, måske nok have en hytte langt ud i skoven i stedet for. Det er i hvert fald lige tæt nok på hovedvejen. Men det er hovedvejen hele vejen. Skal man tage alt eller? Kom og fisk eller nogen som helst ting på Norge, så er det jo den her vej op igennem. Det er den eneste her. Lige hernede ved. Ja, inde ved skibotten her, inde i bunden af fjorden. Der er godt nok ikke mange meter ind i Sverige. Norge er tynd lige her. Måske vi skulle køre ned til og tage vejen langs Malmbanen. Til Kalibære Kiruna har vi før kørt på motorcykel. Der er storslået ind over. Og når toget kommer med malmen, det er lige så jorden ryster. Jeg ved ikke. Vi får se. Det er jo det, at den sidste uge sti har det jo været ganske forfærdeligt vejr, både i Danmark, men oppe i Norge og Sverige dernede i den anden ende. Det er jo lige så vejen er skyllet væk rundt omkring, og folk er evakueret nogle steder. Så. Men hvis det retter sig, så vil jeg nu gerne igennem Norge. Kysten hele vejen, hvis det var. Vi må se, hvordan det retter sig, det hele. Tænkte på, nu er der måske nogen, der tror, at jeg bare kan ud og parkere ude i naturen. Altså, det er jo sådan nogle steder som den her, der er sådan lidt godkendt til at holde på. Og parkeringspladser og andre steder. Så. Det må man gerne. Men
heroppe i Norge og i Sverige også. Sådan set holder parkeret, hvor du vil. Men fordi det er et køretøj, så kan folk godt glemme den der. Der er nogen, der tror, at allemandsret. Allemandsret, det er på ben, til dels på cykel og med telt. Ellers så kommer der noget helt andet ind over, hvis du kører alle andre vejen med et køretøj. Så kommer der noget ind, som de kalder terrænkørselsforordningen, eller hvad det er, det loven heroppe. Og det er både i Sverige og Norge. Den er faktisk ret striks. Det er rigtig dumt at køre af landvejen med et køretøj, ligegyldigt hvad det er for et køretøj. Man skal holde hjulen inde på det, man kalder landvej. Eller noget i den stil. Ikke ud i terrænet, det kan blive frygtelig dyrt heroppe. De beskytter deres natur. Og så har de rent drikkevand. Nej, vi sgu ikke i Danmark. Der er faktisk rigtig køn og plads til at være. Der er ikke landbrug overalt og industri. Det var da bare lige det, jeg lige tænkte. Går lige mod Tromsø. Jeg er egentlig mellem bakkerne. Og superflyveren den fløj over lige før. Så en propel ind, der kan dreje propelleren og lande ligesom en helikopter. Helt herinde imellem kom den. Jeg ved ikke lige, hvad de vil. Og et billigt hus der, tror jeg. Måler ikke. Nu ligger lige der fiseren af. Det er sgu alvorligt at ryde sne her om vinteren. Det er godt, jeg ikke skal have op mere om vinteren. Det er en gammel bro der. Tankstationen og ekstra, det er det store samlingspunkt. De er også en Rema. Men det har man vel i Norge. Vi skal også ind og handle lidt. Vi mangler æg. Så ikke Ishavsvejen længere. Nu er den nordlysvejen. Men der er der ikke meget nordlys i dag. Men det var der så i nat måske. Ej, det er ikke rigtigt. De har jo lagt vejen hen over vandet for at køre udenom. Selvom solen ikke er ordentligt frem, så er det jo alligevel flot. Sådan set ret nydeligt derude. Lidt små øer og sådan lidt udstyr. Det er et stort arbejde at lave alt det. Ja. Lige nu er det jo Tromsø. Tromsø er i hvert fald helt regulært pænere end Hammerfest. Det er fint. Og det er jo stadigvæk tørt og varmt. Jo, nu kører jeg nok alt med det. Nu får jeg nok en bøde også. De har æg og furusbiler. Hvad fanden er det?
jo lysefint. Man kan se, den kan man nok ikke, men det er flimmerværk der. Hvad det er for noget? Jeg ved ikke, hvad det her det er for noget. Tre rundkørsel, vi kører igennem her underjordisk. Foregår under jorden her i Tromsø. Sådan en masse tunneler og rundkørsler og ting, der er under byen. Det må de have i Aarhus, for de vil have alt i Aarhus. Så det må de have. Vi holder lige her i det helt store centerhelvede. Der er både jysk og skidt og meget lort. Bademiljø, elkø, lufthavn. Derovre står der en flyvemaskine. Man kan simpelthen flyve. Der er parkeringsplads for flyvere. Fuldstændig genial. Lufthavnen er lige der. Og her er det mest hæslige store center. Og det er så stort. Og de havde Norges største Rema reklameret. Nej, verdens største Rema. Og det er åbenbart ud for det, kan jeg så regne ud, at nordmænd de spiser pizzaer og andre frossen færdigvarer. For frisk mad, det har de strikt derinde. Og inde i restauranten, der fik man gammel tør brød med. Ja, lad os lade den ligge der. Men det er smart med en flyveplads på siden af. Det er bare. Kom man umiddelbart flyver, der holder lige en privat flyver derovre. Han nok lige en anden. Kom. Og vi så den her vej. Og se om vi kan komme ud på øerne. I stedet for. Det er godt nok en lang bus. Det var dame fint at lave om til en autokammer. Færger ud til nogle øer eller et eller andet. Det er jo ikke fordi, de ikke fanger fisk herovre. Men kan jo frisk fisk i Norge. Nej! Okay. Den får brug det. Kun en fin sporfærge. Er du lige ude for hundeluft? Jeg er over på Sommerøen. Og hun tog pose med dig. Alforstenede søpindsvin. Mhm. Mhm. Det er jo ret fint. Det skal nok bare i bagagerummet. Virkelig mange muslinger, østers og så videre, skaller og hvad hedder det. Der ligger og knust her. Og så gik hun jo og fandt søpindsvin, og nu var vejen, men det var for nogen. Fugle er sådan nogen. Der er simpelthen pindsvin og hår på endnu. Det er godt, der ikke lugter i kameraet. Det var jo sjovere, hvis man kunne fange nogle kongekrabber. Tænk sig, de fanger dem i. Jamen, og man kan ikke købe den eneste op. Det er jo noget reguleret fjeld, det her. Fjeld. Måre er det nok af. De råber i hvert fald vældig op. Mange mærkelige sten her. Det er der da. Og nogen der ligesom. Ja, hold den op, og det er jo nok en slags skifer. Jeg ved ikke, men det er jo ikke geolog. Jeg tømmer Svend af Guds nåde. Jeg ser en Mellerik. Ja, jeg har gang i morgen, og vandet har trukket så lidt, så er der nok masser af føde herinde.
Det var da også en sjov sten. Hmm. Kunne vi nu lige finde et sted med noget dybere vand? Så jeg kunne fange mig. Ja, det ved jeg ikke. Et spættekrukker måske? Det er nu en ny af de her Frederikker. Lugter ikke helt så stærkt som den anden. Fine gamle hus. Den står stadigvæk med en gammel hus. To både. Usædvanligt dejlig vej. Det er jo sådan her, Norge ser ud. Så mangler vi bare en lille bjælkehytte herhen, der sælger lefser. Det kan godt være, at de har rømmegrød også, men det kan de så selv spise. Det er lidt slidt, de hus er, ikke? Ja. Vildmarkstrik. Og vikinger. Mange vikinger. Nu flimmer helt vildt det her kamera, når der er det der LED-lys. Okay. De snakker LED-lys. Så kan du ikke filme. Ja. Har du set dem? Hvorfor kan jeg se dem mere? Dem der. For det er en valpølse og en elpølse og en rensdyrpølse. Prøv at se prisen. Ja. Og tørfisk. Ja. Nej. En lille hund. Jeg har godt nok meget. Det er helt sikkert. Sådan en sindskab med det. Altså sådan en kop, det koster alt for den, jeg gav 120 for at stå op til. Jamen jeg har set vores virumrum. Ja. Fordi de eneste ældre, de har heroppe, det er dem her. Ægte ældre, de er uddøde. Det findes ikke. Slut, det er en tom reklame. En magisk kop. Vildmarkstrik kan du få. Ja, men de har helt klart mange ting. Det har de. Det har de. Og nogle fællestrømler. Og nogle bløde primært. Og med idéer, du kan lave. Ja. Jo, men det er nok en givet i forretning, tænker jeg. Det er røde. Vanskeligt at finde noget, man har brug for. Overhovedet. Men de er godt nok meget stramme, det har jeg gjort. Og nogle gode fulde bager. Og en hjerv. Thomas. Ja, jo. Kaffe direkte fra bålstedet. Mhm. Ikke? Jo. To stykker på en gang. Tak. Okay. Ja, de har ikke så brugt lige plastik, der er 16-10 år. Det er godt nok lidt af en kaffekande, den store en der. Gummivafler med brun ost. Og bålkaffe i plastikkrog. Ah. Det kan man godt gøre bedre. Det er også. En lille snort. Det kunne være helvedes. Ja. Frygtelig regnvejr her lidt af. Men nu er jeg på vej op på fjellet. Mellem 50 km nord fra Narvik. Så er det blevet tørvejr igen. Jamen, jeg har altid kørt op på fjellet. Men der er sne på toppen. Det er koldt på toppen.
ned ad gaden jo. 20% ned ad. 4 km, 20% ned ad. Sparer en masse dieselolie. Så fandt vi jo lige et lille sted her. En lille flægter her i Bjergvik. Og vi kom ned af fjellet. Narvik er ned i den anden ende af søen. Det skal nok blive fint her i nat. Trollvikgården her er det simpelthen. Vi holder lige en 4 stykker her. På en lille plads. I søen. Og lever lidt ild ud, da han ser ud til. Det gør, hun lige skal derhen og drikke i aften, den lille. Eller gå en tur hen ad stranden. Det skal nok blive en fin aften. Nu må vi til i morgen. Og vej, vi skal videre hjemover. Ja. Ja. Alt godt for skaldyrsverdenen. Og noget broccoli og nogle svampe og en fandens masse hvidløg. Og lidt udstyr. Batterilag. Det er sgu ikke så længe at bo i autocamper. På mit ord. Men så må du... Bunden er helt blå her. Det er fint med alle deres små øer. Og han skal sejle ud af hans ø. Om vi kan ikke være i, så må vi dernede. Der står også et peger der. Jep. Vil til Lofoten, eller man bare vil over mod Trondheim. Men det var nok blevet en dejlig vejr, men nu blev det så Trondheim. Det var simpelthen genialt, ikke også? Lukker butikken lige op. Der er man lige hang ud igen. Så er den jo ren. Det er sgu da smart, ikke? Det er det bare. Ja, ind med den igen. Det synes jeg da simpelthen, det er genialt, ikke? Så nu burde der være noget flere af. Til Fauske. Fausketunnelvejen. Når vi har kørt igennem de 30 tunneller. Jeg må gerne se, om vi kunne finde en, der kan skifte olien på den gamle Fiat, for den behager at blinke i olielampen. Så det er nok lidt tynd. Ja, jeg har nulstillet den. Jeg har nok så gjort den også for et år, et par år siden her på det samme stykke vej. Der kan så også til at blinke på tynd. Den har aldrig gjort det, når den er nede i sydpå. Men det er jo en Fiat. Det er måske bedre lige at være nede i Aalborg. Jeg ved det ikke.
så advarer de jo i farlig, særlig stor farlig elfare konstant. Altså førhen var der el, det er da helt klart. Den måtte kun skilsen tilbage. Vi har kørt 6.000 km, vi har ikke set den eneste el. Det er falsk reklame. Ja, de har jo lov regn. De har lov regn. Så vi nærmest skulle drukne. Nu er der endelig kommet 17 dråber på foråret. Man kan hverken stole på, at der er el eller regn. Selv i en autokamper får man noget at spise. Det er sgu ikke så ringe der. Hey, Fauske. Vejret er lidt mystisk, men... Det gør det. Har du noget kommenter til det? Nej. Hvordan er din ret? Fin. Rigtig god. Det er jo noget til sin. Jeg siger bare... Sang der gyr. På bakke kartofler. Det er fandme i orden. Hvor er det jo befriende heroppe. Det er jo godt nok sjældent, at vi er inde på en betalingsplads. Men se lige. Hey. Kampenvogn og autokamper og længere hen holder der som en lastbil, de bor i. Ja. Det er jo helt fuldstændig utilstedeligt i Danmark, den slags. Den holder der en dag, hvor de bor i en container op herpå. Og er det da dejligt at se friheden. Folk har lov til at gøre, som de vil. Og ikke alt det campingplads, små bagl derhjemme og folks problemer med, hvad man må og hvad man ikke må. Øj. Der er frisk vejr her i Fauske i dag. Men det er jo også en stor vejrforandring. Åbenbart overalt. Men det er som stadigvæk lun. Børnene, de render rundt og leger med frisbeer her. De smider ikke engang med iPhone'er. Jamen, man er jo nærmest røgnet. Et bygdetun. Lige her ved siden af stillepladsen. Her kommer de med deres frisbeer. De leger med dem i timevis. Højero her, hyggeligt sted. Og her lige en hund med. Han holder en lastbil derhen med en container og bag. Hydraulisk bagsmæksler ned og klappen op, og så er de vinduer inde bagved, hvor de sætter og hygger sig. Og så kan de jo sætte ud på klappen og deres mæksler. Den er fin. Friheden længe leve, synes jeg bare.